Alt for, alt for ham er også chambers 18. januar. Det er Herren. Johannes skriver. Thomas svarede og sagde til Jesus: Min herre og min Gud. Johannes 20. 28. Giv mig en drikke. for mange af os er ikke kommet til Jesus for at få slukket vores tørst, når vi skulle have givet ham at drikke. Vi skulle have ladt det strømme ud fra os, skulle til det yderste have givet bort, og ikke bare tyde til ham for at mætte os selv. I skal være mine vidner. Det betyder et liv uden pletter, uden kort, en ubestikkelig overgivelse til den Herre Jesus. Et liv, der skal stille til tilfreds, hvor han end os. Og der for alt, hvad der vil konkurrere med troskaben mod Jesus Kristus. Hengivelsen til Jesus er, har, den største konkurrent i at ville tjene Jesus. Det er lettere at tjene, end at blive drukket ud til bærmen. Guds kaldelse har kun et formål, at vi skal gøre, hvad der kan tilfredsstille Gud. Det er ikke en kaldelse til at hjælpe ham. Vi bliver ikke, ikke udsendt for at kæmpe for Gud, men for at anvendes af Gud i hans kampe. Hvad er vi mest optaget af? Hvordan vi kan yde Jesus bistand, eller hvordan vi kan give os hen til ham?